Men har du håndklæder til mig? Hvis vi tager direkte efter vi har fra noget og det er til sig selv. Toget er M4 mod København Syd. This train is the M4 line towards Copenhagen South. Går København til Banegård, kan du skifte til M3, regionaltog og S-tog. Change at Copenhagen Central Station for the M3 line, regional trains and S-trains. We have a very hard English, so don't worry. No, we also pronounce the letters differently from English, so that's why it's so hard. Yeah, it's good to Make some? When she hear it. I've heard a lot of rich people have
Much easier to handle than Danish than... Jeg kan godt prøve senest 6 med det. Jamen 6 er også et godt tidspunkt. Ja. Fordi der er ikke så forfærdeligt meget at se til. Altså der er en gode og bare baller. Og så det sidste spot. Så jeg tænker, hvis jeg kvarterne er hurtigt. Hvorfor? Du kan ikke få dem her. Det bliver ikke sådan længere sådan her. Du ved, i 2 farver. Det var jeg. De er voldelig gode. Ja, de er. Det er også derfor, altså du har fået den her til at vinde god pris. Du er nødt til at spørge ham. Det gør jeg lige sagen. Hvad? Ja, det mindste spørge. Hvor mange fans står på? Den eneste regel, jeg har, det er, når hun kommer hjem og får tingene på plads, så skal man hjælpe dem. Så skulle hun gå ud og hente sprit og vandhjem. Det gør mig ikke. Både med det, jeg slår sin telefon, og jeg laver på, og sådan noget meget. Det er pænt. Ja, men der er også meget stress. Ja, det er det, jeg mener. Jeg har lige lånt cleaning-ting med vibrationer og sådan noget, kan jeg huske det her. Ja, det pakker til. Ja, til alt mit shit, der ikke er elektronisk, ikke? Ja. Så du kan også godt bruge den til ting, der er elektronisk, så skal du bruge mineraler. Du kan godt lige blive computer, jeg skal se det for. Hvis du har så meget, så skaffer babyolie, så kan du godt gøre det. Så åbner jeg begge paneler, så dukker vi den ned i. Skal jeg lave båd i næste weekend? Ja. Jeg har overtaget båden sammen med Mike fra min far. Nå ja. Jeg hørte det som båd. Nå, nej. Jeg tænkte, vi har fikset op og solgt, og så køber vi en Sunseeker. Det er de der fiskebåde, de har i Miami og sådan noget. Ja, jeg vidste det. Hjemglade vil jeg tage. Vi har allerede fundet en, der kan få til 48. Så er der også et fixer-projekt på den. Nej, overhovedet ikke. Det eneste, der er galt, det er, at der skal nyt styretøj på. Og det er styretøj, ikke? Ja, stod. Så skal man slå. Men så er der, det eneste, der er, det er styretøj, der skal nyt på. Og så skal der trækkes kamera. Og det har jeg gjort før. Og jeg har styretøj liggende nede i bådklubben, så man kan få til at købe for det. Det er blevet sat til side. Lidt skilt på min dog, så der er ikke nogen plade i. Det er fra en gummibåd. Der er sådan noget udstyr på, men det samme skal bare ikke sponsors først.